Jo alle sammen, damerne her, og i dag så vil jeg gerne lave en hurtig videoblog, hvor jeg fortæller, hvad der er sket i de sidste par måneder, som jeg plejer altid at gøre. Lige nu, så er det den 31. august. Det betyder også, at i morgen, så skal jeg starte på min webudviklingsuddannelse. Og den har jeg prøvet at forberede mig til, hvilket jeg ikke kunne gøre, men det der er sket, og det jeg regner med at gøre her i de næste par måneder, det er det arbejde med mit freelance opgave, som er Scout Pocket. Som jeg forklarer meget mere om i de andre videoer. Så basically så er det et scout-system, hvor der er fodboldhold, som skal registreres og vurderes og sådan noget. Der er rigtig meget. Men det jeg faktisk kommer til at lære, det er ASP.NET MVC. Og det er jeg faktisk blevet meget bedre til siden sidst. Og det glæder jeg mig til ligesom at se, om jeg kan benytte mig af i fremtiden, i de fremtidige jobs. Derudover, så er det, at jeg har flyttet fra Ringsted nu altså her fra i morgen af, så er jeg flyttet fra Ringsted til Aalborg med adresse og det hele. Derefter, så regner jeg med at lave to videoer til jer. Det ene, det er, hvad hedder det, Gamescope-videoerne, som, hvis I ikke har set min kommentatorbrød-kanal, så er det, at jeg har lavet Gamescope-vlog sidste år, hvor at, basically, så er Gamescope en gaming-festival, og jeg tror faktisk også, det er den Danmarks største og eneste gaming-festival, hvor der også er indie-udviklere, som viser deres spil frem. Jakob Stegelmann var der og forklare omkring de her forskellige indie-udviklere og deres spil. Og så var det, at der var DM i spiludvikling og meget andet. Så der er rigtig mange gode ting, som jeg håber, I vil kigge på. Derudover så har det været til Narcon, som er min næste video, jeg gerne vil lave, som er en convention i Sverige. Så, og det har været mega fedt. Jeg har været så glad for det, og jeg har ikke fortrudt det overhovedet. Det var en af de bedste dage i mit liv, at være til Narcon. Og så derudover, så er det, jeg har i gang med et projekt, hvor jeg, eller min gaming podcast faktisk, projekt, den skal jeg køre videre med. Jeg har allerede lavet en optagelse, men jeg har ikke fået muligheden for at klippe det sammen, fordi jeg skulle flytte og sådan noget der. Men det er jo bare de tre ting, jeg har på tapetet for min YouTube-kanal. Derudover, så er det, at siden jeg kommer tilbage til Aalborg, så er det også, at jeg skal igen være med til Matematikcenteret som frivillig. Og derudover så skal jeg også være en del af Anime Kita, som er den her anime-organisation/forening, hvor at vi fokuserer på anime og manga. Så der er rigtig mange ting, der er sket i mit liv, og der er rigtig mange ting, jeg skal planlægge. Og her i morgen, som jeg sagde før, så starter jeg på UCN igen som webudvikler. Så der er rigtig mange ting, jeg skal holde styr på, og det er derfor, jeg ikke har haft muligheden for at redigere videoerne, fordi jeg gerne vil gøre det mere professionelt. Og siden at der er ikke så mange, der ser mine videoer mere, men så føler jeg heller ikke, at jeg vil presse mig selv til at lave de her videoer. Jeg vil lave dem sådan, at det bliver sjovt at se dem, og for mig selv, og også for jer forhåbentlig. Så det er bare det, jeg har på tapetet, og hvis I har nogle kommentarer eller et eller andet, I gerne vil snakke omkring, så skriv nede i kommentarsektionen. Og så håber jeg, at I kunne lide mine andre videoer, og jeg håber, at I vil se mine andre videoer, og vi ses det næste gang. Peace!